Sådan der, test 3 af JJ's Custom Polo-kajak til Jørgen. Nu med Dynamic snude. Når man lige kører ud fra kanten og laver den der, så er den ude og lave sin sideværs no step. Du har så stærke rotag. Arbejder lidt anderledes. Den er blevet nice nu. Den er blevet god nu. Den ligger godt. Lige ud og se